Skal vi ikke smutte en tur i Otten? Otten? Mener du ikke Netto? Netto selvfølgelig, Netto! Det er jubilæumsdag! Nå jo, det er jubilæumsdag. Vi må sige det til alle i hele verden. Der er jubilæumsdag i Netto! Jubilæumsdag i Netto? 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 Kom, vi skal afsted! Så skal du fortælle, hvor meget du elsker Netto. Hvordan kan jeg gøre det, når jeg hader Netto? De ødelagde min mands frieri! Jeg elsker bare Netto, fordi at de har simpelthen det bedste ringe. Toiletpapir. Det er dejligt blødt. Nu må du gerne gå.